Jamen, så vil jeg sige godmorgen endnu en gang. Godmorgen, Frank. Og godmorgen til jer alle sammen. Når vi skal tale om, som det blev sagt, Frank Esmanns essay, rejsebeskrivelse fra USA. Og, altså, Frank har beskæftiget sig med USA i hvert fald i 25 år som korrespondent for Danmarks Radio. Han har rejst der på kryds og tværs, så det bygger i virkeligheden jo på en... På mange års erfaringer, der er krystalliseret den her fine bog, hvis titel jo er, hvad fanden er der galt med Amerika? Og Frank, jeg tænkte mig at starte med at spørge, er der overhovedet noget galt med Amerika? De har lige genvalgt Barack Obama, som selv borgerlige danske politikere siger, de ville have stemt på, hvis de havde været amerikanere. Så det går vel fint? Jamen, det er jo netop det, der er problemet. Det er derfor titlen. Altså, der er noget galt med Amerika, og valget af Obama har i virkeligheden ikke forandret ret meget. Det er polariseret, som det hedder, altså de skændes, og det brager, og det afspejler titlen. Og de har meget, meget svært ved at blive enige om nogle sindssygt betydningsfulde spørgsmål, som kommer til, hvis de ikke bliver løst, og påvirker os i allerhøjeste grad, fordi vi risikerer at ramle ind i en lavkonjunktur, hvis de ikke kan blive enige. Det vender vi lige tilbage til med et øjeblik, for jeg vil godt lige forhold mig et øjeblik til titlen, hvad fanden er der galt med Amerika? Det kan være lidt af en sippe, men jeg synes faktisk ikke, man skal bande titler på bøger. Jamen, det er meget bevidst. Det er en provokation. Og det er fordi, at temaet er, at der er noget galt i Amerika, selvfølgelig. Og det er også noget, der er så galt på grund af den tone, der er. Så helt bevidst har jeg... Om så må sige, stille det spørgsmål, som jeg gang på gang er blevet stillet her i Danmark og i Europa, som er et udtryk for en frustration, nemlig, som så kommer frem i bandeordet, hvad fanden er der galt i Amerika? Eller hvad fanden er der galt i Amerika? Det er derfor. Hvad søren er der så galt i Amerika? Ja, hvad søren er der så galt? Men ved du hvad, det er lidt kedeligt. Galt end det. Og det, der er galt i Amerika, det er det, jeg lige har været inde på. Men for nu at gå et spadestik dybere, som det hedder. Altså, Amerika er jo først og fremmest et meget konservativt land. Det er også et meget religiøst land. Og så er det et land, hvor der er så stor afstand mellem menneskene, dem der bor i de store metropoler, de store byer på øst- og vestkysten, og så dem der bor inde i landet. Og hvis vi skal gøre os bare den fjerneste, det fjerneste håb om at forstå, hvad der sker i Amerika i de her år, så er det den konflikt mellem det, skal vi kalde det, det elitære, det egalitære, det sofistikerede østkyst, repræsenteret ved Manhattan og New York, og så det, der sker inde i Iowa og i Idaho og i... New Mexico, for eksempel. Og det vil sige, det du siger, er måske, at man finder de konservative kræfter derinde. Ja, lige de forstår ikke, hvad der sker i Washington. Lige præcis. Du finder de konservative kræfter, du finder de religiøse kræfter, og så finder du, for at sige det rent ud, tosserne. Jeg er ked af at sige det, men der er altså en hel del tosser i USA, som tror på, at for eksempel, at en kvinde bliver voldtaget, så har hun en eller anden særlig mekanisme, der kan gøre, at hun ikke bliver gravid. Bare for at nævne et eksempel. Ja, det var en senator, der sagde det, men ja. Der er der også iagttagere, der har skrevet, det var en medvirkende årsag til, at den senator tabte sit lokale valg. Ikke? Jeg har jo nogle eksempler i min bog, ja, det har. Altså, som er groteske. For eksempel nede i Nacogdoches i Texas. Det er ikke bare bibelbæltet, det er bibelbæltet spændet. Og der var der for eksempel en, der var vidne i en morsag, og som Gud hjælpe fik lov til at tage Bibelen med ind, og sad der og citerede fra Bibelen, da der blev afsagt den her dødsdom. Det var Matthæus, og det er et skriftsted om, at hvis du slår et andet menneske med jern, så skal du også selv slås med jern, altså idømmes dødsstraf. Det kan godt være, at den her mand, han under alle omstændigheder var idømt dødsstraf, men det absurde er selvfølgelig, at du får lov til at tage en Bibel med ind i et nævningeværelse. Jeg kan huske, da jeg var ude at interviewe ham, så gik vi op ad trappen ind i hans, op på hans veranda, og så lige før vi gik ind, så kiggede han sådan lige op, og så kiggede han ind, og så gik han ind. Jeg spurgte, hvorfor gjorde du det? Jamen, det er fordi, man kan aldrig være helt sikker på, hvornår at dommedag kommer. Så derfor så skal jeg lige have et tjek op på, hvordan skyerne står. Og det her,
mine damer og herrer, er ikke løgn. Så det er derfor, jeg tillader mig at bruge det lidt hårde ord og tale om, at der altså også er nogle tosser i Amerika. I øvrigt mener jeg, at Sarah Palin er en af dem, men... Hende er meget godt at tage udgangspunkt i, fordi det, jeg synes også er interessant ved din bog, det er, at du kommer jo ind på det, der du kalder polariseringen i det amerikanske samfund som sådan. Og i høj grad er det jo en gennemgang af, hvordan kan man sige, det pæne republikanske parti under en general Eisenhower i sin tid, er blevet sådan, kan man bruge ordet, forpestet af hele Tea Party-bevægelsen og det religiøse fundamentalistiske højre. Og dermed er i virkeligheden den dialog, der findes i et demokratisk samfund mellem uenige parter, stoppet i Amerika. Det er fuldstændig rigtigt. Det republikanske parti er i virkeligheden jo skabt som et parti, de kaldte det det store telt. Og det var et parti, som rummede moderate republikanere, konservative republikanere, centrumsorienterede republikanere, hvad I nu vil kalde det. Altså folk, der på den ene side gerne ville bevare og fastholde nogle værdier, som var positive, men også var i stand til at følge med historiens gang, og for hvem oplysningstiden ikke var gået helt hen over hovedet. Og de var med til at skabe et samfund, hvor staten i høj grad spillede en rolle, selvfølgelig ikke på samme måde, som den gør i Europa, men helt klart, vi fik under Eisenhower, for eksempel, et vejsystem i USA. Vi fik under Nixon, selvom der var mange negative ting med Nixon, men Nixon var faktisk en af de allerførste, der forsøgte at få et sygesikringssystem igennem, og lavede en række faktisk temmelig, skal vi kalde det, centrumsorienterede tiltag. Men det, der er sket med det republikanske parti, er, at de et overhovedet ikke har været i stand til at opfange måske de, i hvert fald to, måske tre væsentligste tendenser i det amerikanske samfund i dag. Den demografiske tendens. De spansktalende stormer frem. De unge, det er det andet, de unge fatter ikke den republikanisme, som de står for, det parti. Og er der en anden gruppe eller en tredje gruppe, der heller ikke rigtig fatter det, det viser det her valg, og det er kvinderne. Og så kan man jo så spørge sig selv, er det så underligt, når der bliver sagt den slags ting om kvinder, som rent faktisk bliver sagt? Altså, for at vende tilbage til det allervæsentligste, nemlig det demografiske. Der er i det amerikanske samfund i dag det, vi kalder elefanten i rummet. Elefanten i rummet, det er den racisme, som udspringer af frygten for, at den hvide, protestantiske, anglosaksiske mand mister den magt og den indflydelse på hele den amerikanske kultur, som han har haft i de sidste 225 år. Men det gør han vel også. Det er vel også derfor, man har talt om, at republikanerne en dag appellerer sådan lidt firkantet til vrede, hvide, ældre mænd. Der er ingen tvivl om, at det er rigtigt. Og det problem, der er, det der er galt med Amerika, det er, at det her store, på mange måder fantastiske parti, som altså har fostret en Eisenhower, og en Reagan, som jo på mange måder også var en meget god præsident, jamen det har været ude af stand til at tilpasse sig til at fornemme tidens strømninger. Og så kan du så stille spørgsmålet, er der nogle andre årsager i det, jeg sagde før, omkring det her, altså der spiller med det her? Og der mener jeg jo, at vi har set en anden meget væsentlig udvikling. Og det er ændringen i mediebilledet. Den tilsynekomsten af Fox Television, som hævder, at de er fair og afbalanceret i deres journalistik. Fair and balanced. Glem det. De er propagandaorgan for en holdning og et værdisæt, som ganske enkelt ikke rigtig hænger sammen med den amerikanske virkelighed. Men det er en del af polariseringen, fordi jeg synes også, man træffer noget, når man rejser i USA. Altså, ligesom der er nogle mennesker, de ser CBS eller CNN, og andre ser Fox, og de kunne aldrig drømme om at se, hvad
så at sige, hinandens nyhedsprogrammer. Og det vil sige, at de har en fuldstændig væsensforskellig opfattelse af, hvad der er virkeligheden. Jeg tror, og jeg så for eksempel, hvis jeg må bruge det overfor dig, Bill Clintons tale på konventet. Ja. Og så bagefter så jeg på CNN, og de analyserede den. Det var jo en fantastisk tale, og det var jo helt utroligt, og det var en støtte. Og så bagefter så jeg Fox TV, og jeg tænkte, kan vi vide, om de to programmer og hørte den samme tale, for det var altså en anden udlægning. Ja, altså. Og det er den, man hele tiden møder. Og hvis man har sådan to forskellige medieverdener, så er du selv inde på det i din bog, så er der nogen, der benævner, at det næste skridt, det kunne være det, man kaldte en kold borgerkrig mellem de forskellige fraktioner i USA. Det er selvfølgelig den store frygt. Jeg kan huske, at jeg talte med en forfatter i Philadelphia, som jeg også har udgivet her i oversættelse. Han var bange. Han lærer, og han sagde, jamen, jeg lever på en anden planet end de mennesker, som i sydstaterne for eksempel, som vi var inde på før, de kristne højre, Tea Party-bevægelsen, Sarah Palin-typerne. Det er mennesker, som jeg ganske enkelt ikke forstår, og som jeg ikke har noget til fælles med, siger han. Og så er det jo selvfølgelig, at så som journalist stiller man spørgsmål, man siger mange gange, er vi ved at nå ud over det, der hedder polarisering? Er vi ud over der, hvor vi har to nationer, der faktisk begynder at kæmpe mod hinanden? Jeg har gjort mig til talsmand for, at det ikke er tilfældet. Og det er jo nok, fordi i bund og grund holder utrolig meget af Amerika. Og ja, på mange måder så elsker jeg det, og jeg elsker at være der. Jeg skal arbejde med dem. Og de har en evne til at når det virkelig er ved at gå galt, så kan de trække sig selv op med håret. De kan på en måde genopfinde de idealer, som de på en eller anden måde har fået knust i den her sammensætning. De kan genopfinde sig selv. Og den anden, det er, at de er grundlæggende meget, meget morsomme. De er fyldt med humor. Altså, mange af jer ser Jon Stewart. Altså, der er bare ikke noget at gøre. Altså, i det øjeblik, at du er i stand til at iklæde de angrebne argumentationen, den ironiens, sarkasmens kåbe, som han er, så pludselig så er det, at så falder skællene fra øjnene, og de afsløres. Der er altså eksempler fra fortiden, helt tilbage i 30'erne, hvor det kristne højre også var meget, meget, meget aktive, og hvor vi også havde nogle meget stærke populistiske tendenser, hvor det hele så brød sammen, fordi der var blandt andet en forfatter, der hed Mencken, som gjorde totalt grin med dem, og vi fik den berømte abesag nede i sydstaterne, som jo var et spørgsmål om at bevise, at mennesket ikke stammede fra aberne. Det var Darwin og så videre, og det gik helt, helt galt. Helt galt. Det er jo en lidt optimistisk tone, fordi det vil jeg også gerne understrege, din bog, den er jo kritisk, men den emmer jo også af din kærlighed til USA, og at der er en masse fantastisk beskrivelse af tosserne, man møder på sin vej, ikke? Så nu står vi så med det praktiske problem. Vi har Obama i de næste 4 år. Han skal ikke genvælges, så han kan være ligeglad med det i en vis forstand. Og så har man det republikanske parti, der har et flertal i repræsentanternes hus. Og det store spørgsmål er jo så, er de så villige nu, tror du, sådan for at kigge lidt ind i krystalkuglen, er de villige til at samarbejde med den demokratisk valgte præsident her i de næste 4 år? Eller vil de stadigvæk være i skyttegraven? Villighed, det er måske så meget sagt. Men jeg tror, at vilkårene tvinger dem til det. Altså, det er ikke bare Obama. Det er ikke bare det amerikanske erhvervsliv. Det er også resten af verden. De førende talsmænd, IMF, you name it, der siger, ved I hvad, kammerater, hvis I ikke får gjort noget ved det her gældsproblem og det her underskud på statsbudgettet, så bliver I altså nedgraderet til ikke triple A, men A1 eller noget i den stil, altså sådan på niveau med sådan en tredje rangs nation. Og det er altså meget, meget farligt, og det ved amerikanerne også godt. Og der må man så sige, i det øjeblik, at deres væsentligste, altså republikanske ledelses væsentligste sponsorer
nemlig det store erhvervsliv, vender sig imod dem og siger, så er det på tide at lave et kompromis, så tror jeg, det bliver meget svært for dem at undgå det. Men til gengæld, så tror jeg ikke, at det bliver noget, der kommer til at gå hurtigt. Jeg tror, vi kommer til at vente mindst et halvt år, og vi får nogle voldsomme diskussioner, og der kommer i øjeblikket, vi er allerede i gang. Jamen, har de tid til at vente et halvt år, hvis de har den der såkaldte fiscal cliff her 1. januar? Ja, det er fiscal cliff. Altså, de siger jo, at der kan laves en totrinsraket. En, der på en eller anden måde formulerer et løfte om et halvt år bliver vi færdige. Men vi skal bare gøre det ordentligt. Jeg har lige læst om Finansministeriet, som mener, at det måske er modellen. Altså, det er jo klart, at du kan jo heller ikke slap, altså færdig med jer, ikke sandt? Alt det, I har argumenteret for, at det kan ikke bruges mere. Så der må en eller anden form for kompromis, forhandlingsløsning. Så det, du siger, det er selv tosser og er villig til at lytte til rationelle argumenter? Ja, ellers så bliver de kørt ud på et sidespor. Frank Esmann, mange tak. Og bogen er som sagt, hvad fanden er der galt med Amerika? Og det kan I jo forsikre jer om der er noget eller ikke er noget ved at om lidt købe den og genere Franken. Tak fordi I lyttede.